Hvorfor hedder stoffet her 3-etyl, 2-metyl, hexan? Så jeg starter egentlig bagfra i navnet. Endelsen AN fortæller mig, at det er en alkan, det vil sige et stof, der kun består af C'er og H'er, og hvor der kun er enkeltbindinger mellem atomerne. At det er hexan, fortæller mig så, at der er 6 C'er i den længste kæde. Så det må du selv slå op i en tabel, at hexan betyder altså 6 C'er. Går jeg videre i navnet, så står der nu 2-metyl. Endelsen yl fortæller mig, at det er tale om en sidekæde, der stikker ud fra den længste kæde. Og da det er metyl, det fortæller mig, at der kun er et C i den her sidekæde. Så det er det, vi har herovre. Endelig er der totallet. Det fortæller mig, at den her metylgruppe sidder på C nummer 2 i den længste kæde. Og der skal man nummerere fra den ende af den længste kæde, hvor man først møder en sidekæde. Lige i det her tilfælde, der har jeg altså nummereret her fra venstre side, og så er det på C nummer 2, at metylgruppen sidder. Endelig er der også en etyl. Igen, yl fortæller mig, at det er en sidekæde, og da det er etyl, så betyder det, at der er 2 C'er forbundet med hinanden i den her sidekæde. Og etylgruppen sidder på C nummer 3. Det er så den her placering. Så når jeg først har tildelt de her numre, så skal jeg holde mig til dem. Sidste trick i navngivningen er, at hvis man har flere sidekæder, som er forskellige, så skal de stå i alfabetisk rækkefølge efter sidekædens navn, altså E kommer før M. Men det var lidt om navngivning af sådan en dejlig alkan. Tak.